Husk at like alle mine film på YouTube, og jeg bliver rigtig glad, hvis I gør det med det samme, når I får tid til det. Jeg mener lige med det samme, når I får tid til det. Og det er meget vigtigt, at I husker at like alle mine film på YouTube. Helst med det samme.